2 til 3 gange om året afholdes Balkan vs. Swing i Operaen på Fristaden Christiania. En fest, der ifølge arrangør Nikolaj er et sted, hvor man kan møde de gladeste mennesker i byen. Det blæser og brændende hals af Slivovic, og så skal det bare danses væk. Jeg vil kalde det en forløsning. Balkan vs. Swing er en fest, som er et soundclash mellem swing og Balkan sigøjnermusik. Så har vi en stor trup af blæsere, der kommer på og spiller noget live-blæs for os. Til den første fest, vi holdt, der kom omkring 250 mennesker. Huset blev fyldt på 1,5 time. Altså, første punkt på dagsordenen er jo nok en af Christianias grundlov, der hedder ingen hårdstoffer. Så det gør, at vi kan slappe meget mere af herude. Vi behøver ikke at tænke over, at der er en eller anden, der kan slå klik på 0,2. Altså, operaen er ligesom at træde ind i et cirkus. Der er farver over det hele, og du kan ikke bytte til noget andet. Det er også derfor, at jeg holder festerne her, i stedet for at jeg kunne rykke det til et større sted. Christiania er et dejligt sted at møde nye mennesker. Der får man fat i de åbensindede og glade mennesker, vil jeg sige. De gladeste i byen i hvert fald.